Drømmer du om at blive professionel negletekniker, så må du ikke gå på kompromis. Gå efter et pålideligt og inspirerende brand, som har kvalitetsprodukter og top professionel undervisning. Under uddannelse hos ProNails arbejder vi i små grupper. Ingen bliver overset. Vi hjælper hinanden, som en rigtig familie bør. Du lærer alt det essentielle og bliver klædt på til at skabe den karriere, du altid har drømt om. I dag er det ikke nok at bare lave pæne negle. Du er nødt til at skille dig ud, og det kan vi hjælpe dig med. Mit navn er Therese Guldhammer, og min passion er mit arbejde. Uanset om du arbejder i en salon, er i gang med studie eller lige har startet en familie. Det bedste tidspunkt at opfylde dine drømme er lige nu.